helt lidt indvendig hånd her. Den stadigvæk bløder op i knæsen der. Sådan. Lille halvparade. Mærke, den reagerer til der, ja. Kom ind på nogle små holder her, hvor du ligesom får arbejde lidt mere ind i næsen. Ja, man runder altså lidt mere her. Jeg er bare en rundt om dine her, det er fint nok. Arbejde blød i hånden, gå med i udvendig hånd lidt. Du får lov at bøje sig mere indvendig skænkel, ikke? Den vælter alt for meget ind i volden her. For at du ikke kommer til at sidde og hoppe lidt der, den kommer op og spænde op, ikke?